Hvad? Ja, og vi er en stor sejr. Jeg siger, vi skal blive 3-5. Ja, Det er fint nok. tak for den. Sackermand! Så er det billede. Ja, jeg tager film. Det er for mig spil, det bliver, for det er jo sjældent, at man er modstander. Hvad siger du? Okay. Ja, det er godt. Ja, det er Bill og Dorte tæt på. Den går ud. Den er ud. Nej, det var det ikke. Nej, det var Marianne. Glimrende, Marianne. Godt gået. Ja, det er jo dit Marianne. Okay. Er det ikke kvalitet, eller hvad? Nej, det er... Når man spiller op i en sokke, så holder man det heller Det kan være vores glæde. Hun siger, hun kommer tilbage om et år. Ja. Jeg med bare lidt på, hvem der bliver ansat i stedet for. På de 7 år, du har været her, og de fantastiske resultater, du har bidraget med. På banen og i dit distrikt. Det er helt uomtvisteligt din skyld, at Effekt har klaret sig så fantastisk godt i Aarhus og området. Yes. Fordi du har tidligere forsøgt at skabe en anden karriere end den i Wild, og derfor været væk fra dit distrikt, væk fra dit arbejde med effekter. Og man har set, at det fandt. Så kom du igen, og pludselig så har du skabt den største vækst i landet. Det er ufatteligt flot, Susanne, og det var også det, jeg skrev i dit papir, fordi det er ikke det, hvor du kan bruge det, hvor eneste du ellers måtte vælge at få hen på et senere tidspunkt. For det er kanon stykke arbejde. Det har vi været meget taknemmelige for. Samtidig har vi også været taknemmelige for en pige, som har skabt masser af liv, socialt liv. Specielt så kommer jeg til at savne en massage efter pigedag. Det er det mange, der gør. Ja, vi skal så til at betale for det. Ja. Men det er lidt svært at stå her i bare mave og holde instrumentet. Okay, jeg taber. Men er en dårlig taber? Ja, meget dårligt. Ja. Og egentlig så i starten, så er det fysiske form, den var nogenlunde okay. Okay. Men det psykiske, der kan jeg sige, at vi er lige før nogen brugte ordet kollaps, det var spille lidt voldsomt, men det var så tæt på at sige, at psykisk var det et kollaps, det var der. Og det er selvfølgelig en kæde, ikke også? Opvarmning, første sæt var en opvarmningskamp. Opvarmningstest, hvor det var 50-50, ikke også? Og der var gode dueller og så. Og derefter gik Sjælland svært ned. Vi står ikke lige nogen for det. Leadership var der ikke noget af. Så er det svært. Vi skulle lige have lidt kort snor. Okay. Det er langt. Ja, jeg har ikke spillet. Hvor var du ikke spillet? Ja, jeg stod og gravede sandslotte. Jamen, jeg har på video. Nej, det har jeg. Du kan ikke bevise det. Det har jeg. Slød. Ja. Ellers er ingen kontrol. Der er ingen kontrol. Så vi kan komme til bund til det her. Der er for meget doping i vandholdet. Det går simpelthen ikke. Okay. Du så jo på min kurs var jo en helt anden i dag. Hun er blevet blodtoset hele natten. Jeg kan se, at du er bare ked af det. Du drikker øl og sådan noget. Ja. Hvor meget har du drukket siden i morges?
Har du også 4 kasser? 4 kasser. Alle lykke. Nej, det er en film, som kommer til alle. Ja, ja, ja. Jeg synes, det var en rigtig god kamp. Ja. Jeg synes, det var en rigtig flot udkast. Ja. Men hvad synes du om sjællanderne? Jeg synes, de spillede rigtig godt. Men hvad er årsagen, vi har tabt? Men det er jo, I har bare mødt et bedre hold, simpelthen. Ja, okay. Er der nogle andre ting, du vil gerne sige? Nej, kom igen. Okay. Det er vigtigt.